Et stort forbillede og det glade cigønnerliv har fået musikeren Jens Fuglsang til at satse på en noget utraditionel musikalsk genre. Når andre siger, at Jimi Hendrix er verdens bedste guitarist, så vender Fuglsang blikket mod Frankrig, hvor hans inspirationskilde Django Reinhardt levede og spillede i 30'ernes Paris. Jens Fuglsang i gang med at øve sig, inden han sammen med kvartetten Ref Boheme skal spille på jazzfestivalen Riverboat i Silkeborg i morgen. Han spiller på en håndbygget guitar fra Paris, hvor en stor idol havde sin storhedstid og gav inspiration til mange andre jazzmusikere. Velkommen, Jens Fuglsang. Tak. Hvordan fik du musikken ind i dit liv? Jamen, der hang en guitar hjemme på min forældres væg, som jeg sådan altid lå op og klimpede lidt på. Men min far var ingeniør, så han spillede ikke så meget, så jeg tog den ned og begyndte at spille. Og så, så blev jeg bare interesseret og begyndte at gå til spil og sådan noget. Men hvorfor var det så lige Django Reinhardt, der løb med dit hjerte musikalt set? Ja, det var lidt en tilfældighed. Altså, jeg var jo begyndt at spille og gå på musikskole og sådan nogle ting, og jeg spurgte altid, hvem er verdens bedste guitarist, men nu gør, når man er ung og var sådan meget fascineret af teknik og sådan nogle ting. Og jeg fik at vide Jimi Hendrix, og jeg var selvfølgelig interesseret i og havde en elgitar, men så der var der en, der hedder Django. Og så tænkte Django, det lyder mærkeligt. Og så gik jeg ned på Hillerød Musikbibliotek og rodede lidt i de her gamle plader. Så var der en med Django, og den lånte jeg og gik ind med. Og så er der jo billedet af en, der kunne lide min bedstefar, og så satte den der plade på, og sagde det. Det var ikke en gammel lakplade, men det var så overført fra en gammel lakplade. Ikke? Og så ud af der, der kom der så sådan en guitar, akustisk guitar, der bare spillede helt fantastisk. Jeg tænkte, hold da op. Sådan noget har jeg aldrig hørt før. Nej, for det lyder jo ikke som noget som helst. Nej, det er sådan meget eksotisk. Altså, det var ikke rigtig jazz, og det var heller ikke rigtig sådan traditionel cigøjnermusik. Det var lige sådan en blanding af et eller andet. Ikke? Hvad er det, Django kan, synes du, musikalt set? Hvad er det, han kan? Jamen altså, han kan mange ting, men altså, ser lidt på hans historie, ikke? Så altså, er han jo cigøjner og har vokset op med cigøjners musik, som så er en frodig musiktradition af gamle europæisk og indisk musik. Ikke? De var på 1000 år lang rejse til Europa. Ikke? Og så pludselig i 30'erne, så hørte han så den der jazzmusik, ikke? Der kom med de forskellige amerikanske musikere, specielt til verdensudstillingen i 1930 og sådan noget. Ikke? Og så hørte han den musik, og den tog han bare, ligesom cigøjner har taget mulig andet musik, og så blandede han det bare sammen. Og så kom den der gypsy jazz, kalder man det så. Der er måske ikke så mange, der kender det herhjemme, så vi har faktisk lige en smagsprøve. Lad os prøve ja. Det. Han er meget virtuøs, men jeg ved ikke, om du kan se det, men faktisk spiller han jo kun med to fingre der. Jamen, det er rigtigt. Altså, det er jo så en af de ting, der fascinerede mig, ikke? Der er sådan en myte omkring Django, fordi han gik rundt i Paris der i 20'erne og spillede violin og trompet og levede simpelthen af at spille på gaden i skole. Og så da han var 18 år, boede han i en boligvogn sammen med sin kone, som så solgte sådan nogle celluloidblomster på kirkegården. Og så rigtig cigøjn. Ja, rigtig gypsy. Og så kommer han så hjem nat og fylder legenden eller myten. Så vælte han stearinlys, men jeg tror snart, han var faldet i søvn med en cigaret eller et eller andet. Der gik i hvert fald ind i den der boligvogn. Og Django blev så fanget inde i vognen, og måtte så kravle ind i hjørnet og skærme sig med sin venstre hånd. Og holdt han et tæppe og blev så forbrændt på armen og benet. Og så hans to fingre nærmest smeltet sammen. Og det ville de så amputere på hospitalet, men det sagde han ikke tale om og sådan noget. Så han lå der mange måneder med store smerter, og så udviklede han så, i stedet for at spille banjo, så begyndte han at spille guitar. Kan du selv, gør du det også med to fingre på? Ja, altså jeg har selvfølgelig dyrket stilen, ikke? Ja. Nu har jeg jo alle fire fingre. Men vi kan se, at de er, som de skal være. De er, som de skal være, men jeg øvede mig faktisk så meget med to fingre, så jeg fik nærmest en sceneknude, så den måtte jeg jo så lige få væk. Men det var simpelthen fordi, da jeg skrev speciale om det, skulle jeg ligesom
lytte en masse soloer af. Jeg lyttede 100 soloer af, for at finde ud af, hvordan han egentlig spillede, og prøve at sætte det i system. Ja. Så altså, hvis man nu, for det ikke er for avanceret, men normalt, når man spiller guitar og bruger fire fingre, så kan man, når man spiller jazz, så kan man bryde en akkord, så spiller man sådan her. Man spiller sådan på den måde. Ja. Men Django, han kunne så ikke altså spille det, altså han spillede på den anden måde. Han spillede. Det er de samme toner, men jeg spiller på den anden led op og ned. Mm-hmm. Fordi at fordelen på en guitar, det er, at man kan tage den samme tone mange steder. Mens på klaver, der kan man kun tage den et sted. Så det passede godt til ham at holde fast på guitar? Ja, han kunne lave sin egen mønstre, altså man kan spille på forskellige måder. Hvis han havde spillet klaver, så var han altså ikke kommet så langt med sine to fingre. Den der omstændighed og myten og historien om ham, betyder det meget for din egen fascination, eller er det hans musik, du er så glad for? Altså primært er det musikken, men altså jeg er jo også, hvad skal man sige, tekniker, ikke? Fordi jeg har spillet i så mange år, ikke? Så det fascinerende med musikken er jo, at mange af dem, der spiller den her musik, de har altså spillet i 10 år, ikke? Det er også det, der fascinerer, når man ser de der orkestre, der går rundt og spiller til festivaler. I spiller jo selv? I spiller selv? Vi spiller selv, ja. Også det her musik? Ja. Er det ved at blive moderne, også i Danmark? Ja, altså inden for de sidste 10 år, så er der altså kommet sådan en kraftig bølge, ikke? Det er jo så nu 50 år siden, så det bliver markeret. Hvordan skal det markeres? Jamen, vi har lavet et samarbejde med Copenhagen Jazz Festival, hvor vi holder en Django Tribute-dag om tirsdag den 8. juli, hvor der så er sådan en café, hvor man kan se bøger om Django, og vi har filmklip og plader, og vi har sådan en bod, hvor der hænger en masse håndbyggede guitarer. Så det er det ene arrangement, det er så med den forening, jeg så det hedder Hot Club Copenhagen. Men hvis ikke man kan vente, så er der også mulighed for at høre. Så er der også Riverboat Festival nu her i weekenden, som ligger i Silkeborg, og der spiller vi også to jobs, og senere spiller vi så på noget, der hedder Havnsø. Jazzfestival også. Så der er rig mulighed for at tjekke cigøjnermusik? Det er der, og ellers så har vi en gang imellem, sætter vi så også op ned på strøget og spiller. Fordi okay.